Hej, velkommen. I dag sidder jeg hjemme ved mine venner over Sverige. Og lige før der var vi i Jumboland, eller hvad fanden det så hedder. Nå, jeg fik lige at vide, at det er Busfabrikken. Sært navn. Lol. Men i går, der var jeg i Tivoli med min familie. Inden vi kørte herop, der var jeg i Tivoli, og det var sært sjovt. Jeg kan prøve en masse ting. Nå, videre om det. Jeg har jo sagt det så. Men han sidder herovre og spiller et eller andet spil. Hvad hedder det? Men det betyder ikke, at jeg ikke fatter det. Fordi det ved jeg faktisk godt.